Hej 4. klasse og forældre. Prøver jeg lige at vise en gang, hvordan det er, vi laver gangkassen. Vi tager et regnestykke først. Vi kalder det 834. Vi ganger det med 167. Skal vi lige konstruere kassen først. Således. Og kassen den ser sådan her ud. Og så skal vi bare i gang med regnestykkerne. Vi starter heroppe i hjørnet. Siger 4 gange 1, det giver 4. Der er 0 tiere og 4 enere. Så siger vi 4 gange 6, det er 24. Så har vi 2 tiere, 4 enere. Så siger vi 4 gange 7, det er 28. Igen 2 tiere, 8 enere. Så har vi næste boks 3 gange 1, 0 tiere, 3 enere. Så har vi 3 gange 6. Der har vi igen 1 tier, 8 enere. Og 3 gange 7, der har vi 2 tiere og en enkelt ener. Og så tager vi den sidste række, starter med 8 gange 1. 0 tier, 8 enere, 8 gange 6 og 8 gange 7. Så har vi fyldt kassen nu, og den ser nu nogenlunde sådan her ud. Så skal vi til at lægge sammen, og vi starter nede, eller nederst her i højre hjørne. Det første tal vi skriver, det er 8, så lægger vi den næste skorække sammen. 4 plus 1 plus 2, det giver 7. Og så tager vi den næste skorække her. 4 plus 2, der har vi 6, plus 8, det er 14. Plus 2, det er 16, plus 6, det er 22. Så skriver vi enerne nede i ved resultatet, og så har vi 2 i mente ved den næste. Og så tager vi den næste her række og lægger sammen. Starter med 2 på midten fra før, så vi 2 plus 3, det er 5, plus 1, det er 6, plus 8, det er 14, plus 5, det er 19. Igen skriver enerne ned, etteren op i den næste score boks heroppe, så mente, og så tager vi den næste boks her, lægger sammen. 1 plus 8, det er 9, plus 4, det er 13. Igen skriver vi eneren for neden, etteren op som mente, og så tager vi den sidste scorebox og lægger sammen, og det giver 1. Og så har vi resultatet hernede for neden, 137.278. Det er sådan, at vi bruger gangekassen.